Jakob Breum, 1-1 hjemme mod Viborg. Hvordan ser du på kampen? Jeg synes, det er en kamp, hvor begge hold i en del på bolden, hvor det er lidt svært for os og for begge hold at få sat et ordentligt pres ind. Så det er en kamp, der sådan går meget frem og tilbage, uden at man kan få sat det store pres ind. Så det er en kamp, hvor det bliver sådan lidt en mærkelig kamp, hvor vi begge hold får lange perioder på bolden. Så jeg synes, det er en kamp, der bølger meget frem og tilbage. Vores udtryk og vores indsats, der er vel også lidt forskel på de to halvleje, eller ser det bare sådan ud fra tribunen? Jeg synes i hvert fald, at første halvleg, der er vi i god kontrol, og jeg synes, det er fuldt fortjent, at vi kommer tilbage i kampen på 1-1. Det er som om, at de måske kommer lidt bedre ud, og de i hvert fald får lidt mere overtag, end de gjorde i første halvleg, hvor jeg synes, vi havde rigtig meget spillet på deres halvdel. Det vendte måske lidt, men jeg synes stadigvæk, at vi havde nogle perioder på bolden i anden halvleg også. Det er kvarter siden kampen er slut. Der er stadig godt gang i tribunen. Opbakning i dag for de cirka 7.000 tilskuere. Hvordan var den? Jamen, den fejler jo aldrig noget. Det er en fornøjelse hver uge at komme herud. Og om det er i Odense, eller om det er på udebane, så er det der altid. Og det giver selvfølgelig ekstra motivation, så det betyder alverdens, at de endda stadigvæk står her et kvarter efter kamp. Vi nåede også med et point i dag. Søndag allerede kamp igen. Hvor fedt er det allerede at skulle i aktion der igen? Jamen, det er altid fedt at spille fodboldkamp. Det er lidt en skuffelse for os, at vi ikke står med 3 point. Det var det, vi ligesom kom ud og jagtede. Så det er dejligt allerede på søndag at kunne komme ud og jagte igen. Vi går efter den 7. plads, så der er sådan nogle point på kontoen, så det er rart allerede at kunne gøre det på søndag.